Jo folkens, før vi lige startede den her video, så vil jeg lave et giveaway på et battle pass til den nye season. Og for at vinde det her battle pass til den nye season, season 3 hedder det, så skal I like videoen som nummer 1. Som nummer 2 selvfølgelig, smid en kommentar nedenunder med, hvorfor du skal vinde det her battle pass. Som nummer 3 selvfølgelig, subscribe, tryk på klokken til min YouTube kanal. Som nummer 4, gå ind og brug min supporter creator kode twit_maxa33 i itemshoppen. Og som det aller sidste, så skal du selvfølgelig følge min Instagram, René _Bertelsen, der er link i beskrivelsen, og så kan du altså få muligheden for at vinde et battle pass til den nye season, og så vil jeg sige held og lykke til jer alle sammen. Så skete det endelig. Mit nye merch, Big Banana Merch, er lanceret. I kan få den i t-shirt i hvid og sort, i hættetrøje i hvid og sort, plus I kan få jeres eget navn på ryggen med 33, hvis det er noget, I gerne vil have. Det kan findes på www.maxa.dk, ellers er der link i beskrivelsen. Hashtag reklame for mig selv. Endnu en gang, tusind tak til alle dem, der køber mit merch. Yo folkens, Maxa her, og velkommen til en ny Fortnite Battle Royale video. Om 37 minutter, så er det altså dommedag eventet, der er i gang, og lige nu kan I se, at man kun ready up til the device. Jeg er mega spændt på at se det her Fortnite event, og om det er et nyt map, der kommer, eller hvad der kommer til at ske. Jeg er virkelig spændt på det her. Sidste event, det var Travis Scott eventet, var hjernedødt, var virkelig fedt. Jeg vil gerne høre jeres, hvad I synes omkring de sidste events, der har været. Tror I, det her det bliver det vildeste event nogensinde i Fortnite? Det kunne det godt være. Jeg tror, der kommer en oversvømmelse. Jeg tænker, at den her device her eksploderer, og hele Fortnite-mappet bliver til vand, som vi har snakket om tidligere i min video. Så jeg er mega spændt på det. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal ready up, og så tænker jeg bare, at vi skal vente til, at eventet går i gang. Alright, vi lige kom ind, og vi skal simpelthen vælge med en af de her ting. Jeg tager den i midten. Jeg tager sgu den i midten. Det vælger vi sgu. Vi vælger den i midten, og så hopper vi. Så tænker jeg altså bare, at vi skal herned, og så skal vi have flæk. Vi har en revolver, kan jeg se. Jeg gik ud fra, at man kunne vælge mellem tre forskellige ting. Okay. One down. Hvad? Hvor? Okay, så kan man simpelthen vælge. Så vælger vi altså drumgun, eller hvad vil vi have her? Drumgun eller shockwave? Vi tager drumgun her. Vi tager altså drumgun her. Nice. Så man får sådan nogle rolls en gang imellem, kan jeg se. Det er sgu lidt sjovt nok, det her game mode. Så kan vi varme lidt op og følge os. Væk med ham, mand. At jeg ramte det der 88, der altså i alt 2,5 minut til eventet går i gang. Jeg er så spændt på at se, hvad det bliver. Okay, eventet begynder faktisk nu. Nu begynder vi begynder ikke at kan slå på hinanden og så videre. Jeg ved ikke helt, om vi skal gå ind i midten, eller om hvor vi lige skal gå hen, hvor det faktisk vil være smartest. Det er altså tiden altså begyndt at gå ned nu. Det er lige om lidt, det sker. Cinematics, de er begyndt at åbne op for det hele, så man egentlig kun får sådan fuld billede af det hele. Jeg er mega spændt på at se, hvad der kommer til at ske, og hvad det her event det går ud på. Virkelig spændt på at se, hvad... Okay, der går en alarm nu. Der er lidt under 2 minutter, og folk er begyndt at hoppe nu. Hvad sker der? Ej, hvad sker der? Folk de begynder at hoppe rundt her. Bam, bam, bam. Der er altså snart halvanden minut til. Vi har Travis-skin her. We have the Travis-skin. Det lyder til, at der kommer et eller andet dernede fra. Jeg ved ikke helt præcist, hvad det er. Ja, altså, der er 1 minut til lige om lidt. Der er 1 minut til nu. Det er altså lige om lidt, folkens. Vi hører alarmen igen. Alarmen hører vi igen. Det er cirka ved 1 minut, at alarmen kommer. Sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Event er i gang nu. Hvad kommer der til at ske? Det er altså gået alarm nu. Hvad kommer der til at ske? Jeg er virkelig spændt på at se, hvad der kommer til at ske nu. Prøv at tænke, hvis vi alle sammen bliver trollet, der ikke sker en til. Der sker en arter. Der burde ske noget lige om lidt.
Okay, nu er timeren væk. Det blev helt stille. Alarmen går nu. What is going on, man? Okay, de er på vej op, dem der. Eller den er i hvert fald på vej op der. Og nu bliver der fyldt vand, eller hvad? Okay, de går op, dem der. Så den her, den går op nu. Jeg ved ikke, er der fire i alt, eller hvor mange er der? Shit. Og så kommer den op her. Det må være den sidste. Okay. Okay. Okay, der er en til herovre. Eller hvad, hvor mange er der i alt? Okay. Hvad kommer der til at ske nu? Jeg er virkelig spændt på at se, hvad der kommer til at ske nu. Okay. What? Alt bliver smadret nu. Alt bliver smadret nu. What? Hvad? Okay, kublen er der. Oh shit, man. Okay, vi er med kublen heroppe. Jeg er kommet med kublen op. Falder vi ned? Ej, sygt nok, hvis jeg... Ej, det er vildt nok det her. Vi er med op, og folk, nogle folk er nede. Vi er altså kommet med op i selve kublen. Og der er altså en storm lige nu. En kæmpe storm rundt om os. Folk står bare og danser. Okay, hvad er det der lige skete? Jeg er virkelig spændt på, der kommer en eller anden kæmpe stråle op. Shit, man. What is going on, man? Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Shit, der er nogen, der bare flyver op. Holy moly, man. Ej, hvad sker der nu? De der, de bliver connected dertil. Der er et eller andet, der bliver... Stormen går mere og mere afsted. Holy moly. Hvad kommer der til? Oh, what? Stormen, den bliver udvidet. Eller hvad? Der bliver i hvert fald et eller andet udvidet. Men det er ikke, den udvider sig ikke her. Vi ser altså salt hernede på pladsen der. Oh, hvad sker der nu? Okay, what? Vi er inde. Er det her en ny form for... Okay, hvad er det her? Vi ser i ventet det der. Hvad sker der? Kan vi komme ud her? Nej, hvad? What? Hvad var det der lige? What the heck? Hvad var det der lige før, der skete? Den bliver suget ud, selve den der. Nu kan vi se, at den er blevet udvidet. Og der sker et eller andet. Vi alle sammen falder ned nu. Nu kom... Hvad? What? Der begynder at regne fuldstændig. Okay. Hvad kommer der til at ske nu? Jeg er virkelig spændt på at se. Altså, selve agency er nærmest smadret nu. Det er den i hvert fald. Holy moly, man. Okay, hvad sker der nu? Shit, man. Okay. Det går helt amok nu. Holy moly. Okay. Nu er der en eller anden ny stråle, der kommer ud. Okay, det er helt almindeligt nu. Nu, og de, nu falder de ned. Okay. Er vi færdige nu? What? Vi er færdige nu? Nej. Nej, hvad? Der er stadigvæk ikke nogen lyd. Altså, hvad sker der? Vi kan heller ikke høre skuden eller sådan noget. Ej, jeg tror ikke Fortnite-eventet er færdigt. Det tror jeg simpelthen ikke på. De her, de falder ned nu.
Ej, det kan jo ikke slutte nu. Ej, okay, hvad sker der nu? What? Yet? Everything is not stable over here. We act 2. Det er et eller andet med, at en eller anden bliver ringet op. Hvad sker der herude? Kan vi komme ud her? Hvad sker der derude? Ikke storm, hvad? Hvad for en storm? Hvad er det? Must be connected to the... What? Hvad er det der throwback, man får, der kommer... Altså, man kommer frem og tilbage. Hvad er det? What? Det er virkelig en gåde, det her. Så kommer man sådan lidt frem og tilbage. Og vi har hajer. Nej, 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 stormen er her. Vandet, vi har. Hvad? What? Kig derop. Der er selve... Der er selve... Der er jagt. Vi har hajer rundt omkring, der svømmer. Lidt rundt omkring ting, de svømmer. Jeg ved om det her... Bare det her midten her, det bliver et sted, hvor man egentlig er almindelig på jorden, og så alt er over. What? Hvor lang tid vil den holde? Good. Good. Everything is, starting to stabilize here. Nothing what? Seems to be... Hvad? How are you even... Wait. Can you hear me? Ja, jeg kan godt høre dig. What? Okay. Det er for sygt, det her event. Okay, vi er ude nu. Vi kommer ud af stormen. Okay. Vi er med bussen nu. Nu er vi tilbage. Og som jeg snakkede om før, så var det der i midten, det var stadigvæk der, men alt er ellers bare vand. Og så er det bare blevet oversvømmet. Og vi ser kun lidt af mappet her. What the heck is going on, man? Kan vi hoppe? Vi kan ikke engang hoppe endnu. Eller jo, nu kan vi hoppe. Okay, kan man på en eller anden måde svømme ind i det der? Eller flyve ind i det her? Eller er det bare sådan en mur? Alle er prøver på det. Okay, man kan svømme herude, men man mister HP. Man kan svømme derude, men man mister HP. Okay. Shit, man. Hvor er det vanvittigt. Altså... Jeg vil gerne vide, om der sker mere. Vi kan ikke være færdige bare. Ej, event er ikke bare færdig. Nu er det. Ej, what? What the heck? Ej, jeg er virkelig nysgerrig på, om man kunne, hvis man går ud af det her, hvad man kommer ind i. Om man kommer ind i et normalt map, eller hvad man kommer til. Okay, select a gun her. Skal vi have Deagle? Det er så lang tid siden, vi har spillet med den. Okay, man flyver lidt rundt omkring, når man skyder den. What? What? Ej, what? Okay, og så er der vand ude i siderne lige frem. Altså, kommer det her til at være resten af banen, eller hvad kommer det til at ske? Kommer banen til at se sådan her ud resten af... Det er jo for sygt, hvis det her det er sådan, det kommer til at se ud af. Altså, man kan jo være derude, det er jo bare storm. Og så mister man HP. De næste par dage kommer det så til at være sådan her. Det er altså virkelig, virkelig spændt på at se. Jeg overvejer lidt at lige før, bare lige for at se. Jeg tror, det er, selve eventet er færdigt. Men bare for at joine et normalt game, og se efter, man kommer ind i det. Okay, folkens, det ser ikke ud til, at man rigtig kan komme ind i solo. Den bliver bare ved med at queue op. Jeg har prøvet op til flere gange. I hvert fald, folkens, var det det her, I regnede med eventet? Jeg havde regnet med, at der ville ske måske lige lidt mere. Men i hvert fald, så synes jeg, det var et mega fedt event, og jeg glæder mig virkelig til den nye season. Og husk nu at deltage i selve Battle Pass giveawayen, hvis I ikke allerede har gjort det, så håber jeg, at I nyder den her video. Hvis I vil se flere videoer, så husk at trykke på subscribe, tryk på klokken, så du altid bliver den første til at se mine videoer. Jeg prøver at uploade en video hver eneste dag kl. 6, og så må jeg have det simpelthen ud. Pisse godt. Hej hej. Er vi enige eller hvad? Det er Max & Gang. Er vi enige eller hvad?